Ja, vi kører. Tryk til. Ja. Kom så, Lars. Yes, sådan der. Holder den. God fart. Hold tempoet. Kom nu, Lars. Hold den, hold den, hold den. Du har den. Kom nu, hold den. Hold den. Klem om den. Sådan der. Kom ind, venner. Det er let. Kom så. Kør bussen. Skide godt. Nu ved. Kom nu. Nu ved. Sådan der. Sådan der. Lige til mål. Kom nu. Så kan Lars. Og træk den. Yes, hele vejen. Kom nu, kom nu. Sådan der. Boom.